Are you ready to go on a journey? Travels, charity, road tripping, crazy cars and crazy people, clubbing and DJ shows. Lean back and enjoy. Just remember to subscribe and share. Welcome to Team Loud and Proud Vlogs. Jeg kan da ikke forstå, hvorfor du synes, at det her det er tæt på. Ja, måske lidt. Han synes, bilen er lidt lav. Det kan være, det måske ikke er helt det, politiet vil have, men det er det, de unge vil have. Nå, er det det der med... Åh, ja. Jeg tror faktisk ikke, det er maling der, det er så glad for benzin. Hvad siger du? Nå, det var bare det først nu, jeg lige opdagede, hvordan at det bobler der, hvor... Kan du se malen? Ja. Vil du prøve at åbne motoren en gang? Ja, 100 der. Hvad? Han sagde, det anede mig. Jeg gætter på, det åbne luftfilter. Stoppe et eller andet sted, så kommer du ikke morgen med appelsmad de næste 3 uger. Nej, og vi har lige været ved bageren, mand, og det var sgu da pisse dyrt. Vi er simpelthen nødt til at finde, hvor vi stopper. Jeg har selv set så mange fejl og mange problemer på den her. Dem, der laver det, de ved det sgu godt. Men bror, det er, jeg har altid sagt, hvad? Ja, hvad fanden nytter det at prøve på at bilde nogen det ind, mand? Nej. Ja. Altså, jeg synes, han sagde sætningen, jeg har aldrig set så mange fejl. Hvad siger du? Sagde hun, den er syg sådan? Nej, hun sagde, at den ikke købte sådan. Du ved, det er den klassiske, man altid siger. Nej, men jeg har købt den sådan. Hvad? Den er lige benzin, siger de så. Ja, lige præcis. Politibetjenten her er ikke lige så imponeret over fældene, som min YouTube-kanal er. Det er måske også fair nok. Sissel, jeg vil lige sige, at du skylder. Se lyset af, at det er din skyld, at jeg overhovedet er i Vejle lige nu. Nej, jeg kan ikke gøre for, at Vejle er på. Nå, men så kan man selvfølgelig argumentere for, at hvis så en dag Sissel, hun bliver overfaldt, nej, så hun synes hun måske, det er meget rart. Det er ikke sådan. Nej, okay. Jeg mener jo bare, at jeg har ikke været i en by, hvor der er så meget politi som Vejle. Måske også, fordi jeg bor ved sådan en politistation. Ja, du bor faktisk lige over for politistationen. Ja, fedt. Måske der, man synes, jeg ser politi ud. Det er fandme godt, man har flere biler, fordi at... Det her, det kommer helt sikkert til at være endnu en af de der, hvor at... at jeg får lov til at bruge mit den udtalelse, jeg har kommet med rigtig, rigtig mange gange på den her kanal, og jeg gør det hjertens gerne igen. Jeg tror, betjent har lige sagt sætningen, vi er nu på side 2 af noter over konstruktive ændringer på den her bil. Men alligevel, læg mærke til, altså lad os kalde en spade for en spade, jeg bliver bustet for, han har opdaget alt, hvad der overhovedet er at opdage ved den bil her. Men alligevel, så er der en rigtig god tone, og vi står og har det grineren. Mig og Sissel, vi har nok grint 5 gange eller sådan noget indtil videre. Og lige nu går jeg ud fra, at Sissel er rigtig, rigtig glad for, at hun er kørt i mormors bil, ikke sin egen. Det er lige meget. Og det er det, jeg siger. Drop nu alt det der med, at alle betjente er nederen og bla bla bla. De har et arbejde, de skal gøre. Der er en lovgivning. Når vi laver nogle ting ved biler, så ved vi godt, at vi krydser den lovgivning. Så må vi også være forberedt på, at bliver vi en eller anden dag bustet. Så er det sådan, det er. Altså, så må man tage bøden. Og ham, han er super cool. Han har måske påpeget 10-12, det ved jeg ikke, 10-12 ting, tror jeg, ved bilen. Og så siger han, du ved, det koster en synsindkaldelse. Og jeg siger, det ved jeg, det vidste jeg jo fra starten af. Selvfølgelig koster det en synsindkaldelse. Så siger han, ved du hvad, jeg plukker lige de 3 bedste, kalder han det, de 3 bedste forseelser ved bilen, og så skriver jeg dig for dem. Fordi jeg ville sgu heller ikke kunne sove godt i aften, hvis jeg skrev dig en bøde for alt det her. Fordi så snakker vi en bøde på 15.000 eller sådan noget. Det er sgu da reelt, det er sgu da være et menneske for fanden. Så, ja, det er mandag på en mandag, men altså, skal aldrig glemme det gode humør. Aldrig miste det gode humør. På trods af, at mig og Sissel lige til sammen har brugt omkring 300 kroner ved bageren. Vi har ikke råd til bedre nu, faktisk. Og jeg har lige købt 2 kaliber og alt muligt lort til din bil. Og man ser fra lyset, at fordi at du netop har købt alt muligt lort til din bil, så har du ikke din bil med lige nu. Det skal jeg ikke snakke om. Nå, nej.
Sorry. Han var, det er han jo nok stadig, men virkelig en behagelig, virkelig en behagelig politimand om der. Hold kæft, en oplevelse, mand. Slutter han lige af med kongen af viv, det er det, de kalder dig. Hold kæft. Lad os lige efterrationalisere den, venner. Bliver stoppet af en politimand. Jeg kører forbi ham, mens han har holdt en motorcykel ind. Hvad fanden, man går nok alarm. Og der tror jeg, han har tænkt, ham der skal jeg lige snakke med. Kom han. Nej, mand, det er bare fucking lavt, det her. Jeg kommer kørende forbi ham her, politimanden her, hvor han har stoppet en motorcykel. Og tydeligvis, så kan han høre bilen. Han er ikke i tvivl om, da han ser bilen, at den her bil er ikke okay. I hvert fald ikke lovlig. Altså, som altid sker, vores biler fejler ikke noget. Men ifølge dansk lovgivning, så er de ikke lige on point. Så han sidder efter mig, og jeg rammer i en kø, og så kommer jeg ikke videre. Og så kommer han stille og roligt op på siden af mig, og så siger han, vi skal vist lige have en snak. Og jeg tænker, ja, det skal vi jo så. Han trækker mig mere ind på den her plads, hvor jeg uden pis. Jeg er blevet stoppet der før. 2, jeg er fandme i tvivl om, jeg bliver stoppet af en politipatrulje. Jeg lukker sgu lige om herovre. Hej venner, bare gå over. Hey, jo. Jeg er blevet stoppet af en politipatrulje fra beredskabet på præcis samme parkeringsplads i Monster Mona, da jeg havde den. Og de var så meget i tvivl om, hvor meget at de skulle fælde den bil på, så de rent faktisk tilkaldte en motorcykelbetjent fra færdselskontrollen. Men jeg tror, det var ham. Så jeg tror faktisk, han har bustet mig i min gamle bil på præcis samme parkeringsplads før. Som sagt, så skriver han mig. Så skriver han mig nok for at... Ja, det ved jeg ikke. Altså, han noterer i min synsindkaldelse noget, der minder om 13 ting eller sådan noget. Men så siger han til mig, det skal være tåleligt for dig. Så jeg giver dig kun en bøde på for 3 ting. Og der er faktisk ikke en 1.500 kroner bøde, men 20.000 kroner bøde. Så jeg får en bøde på 3.000 kroner bøde. Og en god start. Team loud and proud.